Godmorgen. Klokken er torsdag, og 7:26. Vi har brug for lidt luft igen. Men denne gang så prøver jeg ikke at have nogle planer. Jeg har tænkt lidt, at det kunne være en idé for mig, og måske også for dig, at lave nogle videoer hyppigere. Måske bliver de kortere, men bare det, at de bliver hyppigere. For mit vedkommende, jamen, så er jeg i kontakt med det. Og den kan jeg mærke, at den er vigtig. Går der for lang tid, så mister jeg også kontakten til at lave noget, eller få pakket tasken, eller komme afsted. Der hvor de store udfordringer er, det er, når jeg kigger på, hvor har jeg været? Hvor har vi været? Vi har været rigtig mange steder. Så kan inspirationen godt sådan blegne lidt, eller blive lidt hæs, eller grå i tonerne. Det betyder ikke, at der ikke er farver inde bagved hos mig. Så jeg søger jo noget, hvor vi ikke har oplevet endnu. Og det er jo ikke nemt at søge noget, hvor vi har været. Så derfor skal vi til at drage os lidt ud over det, vi kender. Og det glæder jeg mig til, men der bliver også noget mere arbejde i det og noget mere tid. Det er den retning, jeg håber, det kommer til at gå. Vi skal afsted.
Hvis du nogensinde skal købe en træfsikker vin, så køb Three Fingers. En fabelagtig vin. På små 15%. En Cabernet Sauvignon. Ja, vi er jo sulten. Det var spændende at skal lave maden. Det er noget mad, som... når min mor enten var på sygehus, ikke fordi hun var bare på sygehuset, slet ikke. Men når mor var ude af huset, og far var hjemme, og han skulle lave mad. Han var faktisk rigtig god til at lave mad, det er slet ikke det. Meget god til at lave mad. Men det han oftest lavede, det er faktisk det, jeg har lavet i aften. Bøf med låg hedder det. Hvor der bare bliver puttet nogle kartofler, og der bliver puttet noget oksekød. Og så bliver det bare puttet ned i et fad. Og det har var... Jeg kan huske, min søskende og jeg tænkte oftest, når det blev stillet på bordet, hvor er mor henne? Selvom hun var i huset. Fordi det var som om, at så er mor ude af huset, fordi far har lavet mad. Så bøf med låg, oksekød, kartofler og sådan noget ost henover. Det var han dælen dyt med god til at servere. Og det vækker bare gode minder. Så det er det, vi skal have i aften. Eller jeg skal have i aften. Spændende, om det er færdigt. Prøv at tænke i gamle dage. Jeg tror, vi skal længere tilbage end gamle dage, men hvor man ikke havde et ur, hvor man ikke havde en mulighed for at vide, hvornår maden er færdig. Men måske dengang vidste man mere, hvornår maden den var færdig, fordi det havde man på gefølen. Jeg har ikke brugt ur her, fordi jeg ved jo ikke, hvornår det er færdigt. Men idé om at vide, hvordan det reagerer og navigerer ind i den her, efter at jeg har faktisk lavet rigtig meget mad i sådan en stegeså her. Så jeg har en fornemmelse af, hvor lang tid det skal have. Men jeg kan jo tage fejl, så lad os nu lige se her. Ups. Ser det ikke bare godt ud. Det føles og opleves meget færdigt. Sådan. Ej, så vælger det bare bagover. Jeg tænker, det er varmt. Så vi skal lige stå lidt. Lige at få lidt luft, og det gør det her, fordi det blæser faktisk rigtig meget. Det er ved at være den tid på året, hvor... Ja, det bliver lidt køligt. Ej, det smager godt. Hold da op. Tre fingre, Three Fingers. En djævelsk god vin. Bøf med låg. Tak far. Endnu en gang. Igen.
røg. Jeg vil sige tak for en god aften. Det har været hyggeligt. Det har også været en grøn plet oplevelse. I hvert fald for mig. Håber det også vil så også være for dig. Så, godnat.